Hej, i dag skal vi spille det nummer, der hedder When the Saints Go Marching In. Og det er klart en fordel, hvis man har spillet My Darling Clementine før det her. Fordi der er to af de samme akkorder i, og så er der en ny. Og de to af de samme akkorder, der er i den her sang, det er akkorden D, og det er akkorden A7. Og så kommer der en ny, nemlig akkorden G. Altså hvis man har spillet My Darling Clementine. Det første instrument, vi skal se på, det er ukulelen, og jeg skal prøve at se, om jeg kan holde den sådan nogenlunde tæt op til kameraet, når det skal bruges. Men vi skal altså bruge akkorden D, som man har prøvet før, hvis man har spillet det andet arrangement, jeg har lagt op, er My Darling Clementine. Så ved man, at det er 3 fingre, der skal bruges. En på den øverste streng i andet bånd, og så en på strengen lige nedunder i samme bånd, altså også andet bånd, og en tredje finger på den næste streng igen, nedunder, og også i andet bånd. Så det kan godt være lidt svært at tage. Og den ser sådan her ud. Ja, det er nok bedst at se sådan her. Og så... det var ikke engang særlig godt taget af mig. Så prøver vi lige sådan her. Sådan, det klingede meget pænere. Man kan lige flytte fingrene lidt. Og det, der jo så er vigtigt i den her sang, det er, at man skal spille på 2 og 4. Eller faktisk er det i mellemslagene, så man skal spille på overslagene. Så hvis jeg siger 1, 2, 3, 4, så kommer den mellem 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, og 2, og 3, og 4, og 1, og 2, og 3, og 4, og så hvis man siger 1, og 2, og 3, og 4, og så er det hele tiden på de der og i mellemtallene. Okay, så det skal man altså gøre med D-akkorden, og så skal vi også spille den akkord, man også kender fra My Darling Clementine, der hedder A7. 1, og 2, og 3, og 4, og 1, og 2, og 3, og 4, og så kommer den nye akkord, man skal spille. Og A7, det var jo en finger på nummer 2 streng i første bånd. Og så kommer man altså så til den nye akkord, som hedder G. Og der skal man have en finger på nummer 2 streng for oven i andet bånd. Og så er den nederste streng, som er svær at se på den her ukulele på den her optagelse, fordi at det er en sort streng, jeg har. Så hvis jeg går meget tæt på, kan man godt se, at der er en sort streng lige der. Ikke? Så man skal altså sætte den på nummer 2 streng for oven i andet bånd, pegefingeren, og så tager man sin langfinger og sætter på den der, på min er den sort, den streng, nederste streng, også i andet bånd. Altså den her op, og så den her nede. Og så sætter man den tredje finger, og det kan godt være lidt svært, på strengen imellem i tredje bånd. Det vil altså sige nummer 3 streng for oven. Det er den, der er ligesom et mellemrum fra de 2 andre strenge. Der sætter man finger der, og så har man hele akkorden. Den hedder G. På en guitar, der bruger man den samme fingerformation, og så hedder akkorden D. Det er der en lang forklaring på, hvorfor det er sådan. Men her på ukulelen, der er det den her, der er G. Sådan der skulle den gerne klinge. Skal jeg prøve at gå lidt tæt på, så I kan se, hvordan den ser ud. Altså en finger heroppe, nummer 2 streng, og en finger hernede på den nederste streng. Stadig begge 2 i andet bånd. Og så en finger i tredje bånd på den streng, der ligger imellem. Og så spiller man altså også 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Okay. Så det gør man på alle 3 akkorder. D'et, A7 og G'et. Okay. Og når vi så sætter det sammen til en sang, så er der rigtig meget på D, og en hel del på A7, og kun ganske kort på G. Og nu kommer skift. Nu prøver jeg lige at synge den samtidig med bare et enkelt vers. Det lyder sådan her. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Så jeg skiftet til A7. I want to be in that number. Der kom G'en. Oh, when the saints go marching in. Okay, så er der sket rigtig meget. Jeg kan sige det, nu synger jeg det, hvor jeg siger akkorderne. Oh, when the saints, D-akkorden, go marching in, stadig D. Oh, when the saints, skifter jeg til A, go marching, A7 her. I want to tilbage til D, be in that G number. Og
tilbage til D, og the Saints go A7 marching in. Så der er altså nogle af skiftene, der er en lille smule hurtige, og det må man altså bare leve med. Skal vi prøve det igen? Oh, when the Saints D go marching in D. Oh, when the Saints go marching in A7. I want to be D in that D number. D her, ikke også? When the Saints D go marching A7 in. Ja, det er altså, hvad ukulelen skal spille. Læg mærke til, at mine slag, de er ret korte. Lyden er ret kort, i stedet for at sige, oh, when the Saints go marching in, så bliver det ret kort. Og det gør jeg ved, at når jeg spiller med denne her hånd herover, når jeg slår slaget an, så kommer jeg ind og dæmper strengene bagefter. Så der bliver sådan der. Oh, when the Saints go marching in. Oh, when the Saints go marching in. Det kan man gøre kortere eller længere, så man lige dækker en dæmper på bagefter. Ikke? Det er rimelig nemt at lære, men det skal lige times lidt. Oh, when the Saints go. Så tydeligt behøver man ikke at gøre det, vel? Fordi så larmer det. Så bare lige stille bagefter. Oh, when the Saints go marching in. Oh, when the Saints go. Og så videre, ikke? Så er vi kommet til, hvad guitaren skal spille i When the Saints, og ligesom ukulelen skal den faktisk spille de fuldstændig samme akkorder, nemlig D og A7 og G. Og ja, den ligner lidt ukulelens akkorder på nogle måder. D'et, den ligner det, der hedder G på ukulelen, men på guitaren hedder den altså D. Man tager den på de nederste 3 strenge, og det gør man ved, at man sætter en ringfingeren på den allernederste streng i andet bånd. Så sætter man pegefingeren ikke på den næste streng henover, men på den næste igen, altså på den tredje streng for neden. 1, 2, 3. 1, 2, 3. På den tredje streng for neden sætter man sin pegefinger, og så sætter man sin ringfinger på nummer 2 streng for neden i tredje bånd. Så de 2 fingre, de er altså i andet bånd, og den tredje finger, den er i tredje bånd. Og så slår man an, men kun de 4 nederste strenge, så man skal ikke få de øverste med. De larmer lidt for meget, så, eller de giver en forkert klang. Så det er kun de nederste, man slår ind. Man kan også med de 3 nederste. 3-4, det er lige okay. Så lyder den sådan her. Okay? Oh, when the Saints go marching in. Oh, when the Saints go marching. Og så kommer A7, og den ser sådan her ud. Go marching in. Man må lidt selv om, hvorfor nogle fingre man tager den med, men nu kan jeg lige vise den med de her 2 fingre, nemlig pegefingeren og ringfingeren. Det er ret nemt, fordi hvis man havde en D før, og hvis man så lige fjerner den tredje finger, så tager man bare de her 2 fingre og rykker et hak op, sådan så at den nederste finger nu sidder på nummer 2 streng for neden i andet bånd, og pegefingeren den sidder på nummer 4 streng for neden, også i andet bånd. Og her må man altså slå de 5 nederste strenge an. Ikke den dybe, det er ikke så godt. Ikke så slemt, som man gør det, men den skal helst ikke med. Den hedder A7. Så vi havde altså D, og så A7 her. Og så lyder det sådan her. Oh, when the Saints, der kommer jeg fra D. Go marching in. Oh, when the Saints go marching in. Der var A7'en. I want to be in that. Og så kommer den tredje akkord, nemlig G. Og den ser sådan her ud. Number. Og den tager man ved, at den kan godt være lidt sværere første gang, man skal prøve den. Ved at sætte en pegefinger på nummer 2 streng for oven i andet bånd. Og så sætter man den på den øverste streng i tredje bånd. Og så sætter man også på den nederste streng i tredje bånd. Og så slår man dem alle sammen an. Den hedder G.
Og først man kan den, så er den en rigtig dejlig akkord. Men den kan godt være svær at spille, for man skal strække fingrene ret langt. Number, when the saints go marching in. Okay? Så den kommer altså kun, hver gang der bliver sunget I wanna be in that number. På number, der kommer G. Der er mange måder at tage denne her akkord på. Så I vil se, når jeg spiller den senere, så tager jeg den sådan her. Det vil sige, at jeg bruger lillefingeren, i stedet for at bruge ringfingeren hernede. Så får jeg byttet rundt på alle fingrene. Og det er sådan lidt, hvad man selv synes, der er rarest, og hvordan man bedst kan lide at tale. Men sådan kan jeg bedst lide at tale. Der er rigtig mange, der kan lide at tale sådan her. Så jeg tror, det er nemmest, første gang man skal lære det, at gøre sådan her. Fordi det ligger ikke, så man skal ikke flytte fingrene så langt, når man kommer fra de andre akkorder, og så skal op til den G her. Okay? Så hele sangen, den ser så sådan her. Eller, tager bare et vers, ikke? Oh, when the saints. Og jeg laver samme teknik herover med, at jeg dæmper, når jeg slår an. Samme teknik som på ukulelen. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. 2, 3. In that number. Oh, when the saints go marching in. Ja, jeg kom til at tælle midt i det hele, fordi at jeg gerne vil vise jer samtidig også, hvordan man tæller. Altså 1, 2, 3, 4, 1 og 2 og 3 og 4 og 1, 2, 3, 4. I kan godt høre, at den ligger i hullerne. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Okay, det var guitaren. Så er turen kommet til bassen, og bassen får en rigtig god udfordring i det her nummer. I det tidligere nummer, jeg lavede, der hed My Darling Clementine, der var det meget nemt at spille bas. Nu får den lidt mere udfordring, men noget af det er lidt det samme. Bassen skal spille med på akkorderne D og A7 og G. Men den skal lave noget ligesom også imellem akkorderne. Den skal spille sådan her. Nu viser jeg det, spiller jeg det lige først, og så bagefter forklarer jeg, hvad jeg gør. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Det ser meget kompliceret ud, men den laver næsten den samme bevægelse hele tiden, uanset hvad det er for en akkord, man spiller. Man flytter bare fingrene hen i en ny position. Så når først man har fundet bevægelsen, så er det faktisk ikke så svært. Okay, bevægelsen er det, at man starter på her i 5. bånd på nummer 2 streng. Det er jo den, der hedder D. Den havde vi også i den sang, der hedder My Darling Clementine. Og så flytter man så op til den streng, der er nede under. Og der flytter man op til 7. bånd. Der skifter man imellem de to positioner. Altså D'et og så den tone hernede. Tonen hedder faktisk A, men det er egentlig lige meget. Fordi det vigtige er, hvad for en vi spiller på første gang. Så kan man godt spille noget imellem, for at give det noget mere rytme og hvad hedder det, lidt mere variation til sangen. Så det hedder faktisk vekselbas med et korrekt ord. Godt. Men vi spiller altså D'et her i 5. bånd, anden streng, og så A'et i 3. streng, 7. bånd. Så den skifter frem og tilbage mellem de to. Okay. Så det lyder altså sådan her. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching. Og så skifter den til det samme formation, men på strengen henover. Der hedder nemlig A heroppe. Så er vi også i 5. bånd. Nu er det første streng op for oven. When the saints go marching in. Og den laver det samme hop mellem 5. bånd
og 7. bånd på strengen nede under. Den tone hedder E, men det er lige meget. Det er A'et heroppe, der er det vigtige. Så den hedder altså A, E, A, E. Okay? So when the saints, så tilbage til D. Go marching in. Oh, when the saints go marching. Hop op in. I want to. Så går den tilbage til D. Be in that. Og så hopper den ned til G. Number. Man laver samme bevægelse. Og G'et ligger nede i 3. bånd på 1. streng. Den øverste. Og så veksler den med den tone, der ligger her i 5. bånd. Og den kender vi jo, det er D'et. Så der veksler den imellem den. Så man skal så hele tiden kunne den samme bevægelse, hvor man skifter imellem de her 2 strenge. Uanset hvor vi er. Om vi er på A som nu, eller vi er på G som nu, eller vi er tilbage på D. Så er det hele tiden det samme. Jeg kan også godt vise det med 1 finger, så man kan se præcis, hvor jeg er. Der, og så der. Men det er svært at spille det hele kun med 1 finger, så skal man hoppe rigtig meget. Derfor bruger jeg flere fingre sådan her, til at skifte imellem. Og tit sætter jeg flere fingre på for at holde strengen nede. Fordi det er nogle ret tunge strenge på sådan en bas der. Så man veksler sådan her frem og tilbage. Okay, nu prøver jeg at tage det i sammenhæng, og så bagefter kan se sangen til allersidst, hvor jeg spiller det hele. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching. Skift til A. I want to tilbage til D. Be in that op til G number. Oh, when tilbage til D. The saints go A. Marching in. Og så tilbage til D. Okay? Sådan skifter den frem og tilbage hele tiden. Så fra D op til A. Og så tilbage til D. Så over til G. Så til D. Og så til A. Og så til D. Så prøv at kigge i teksten, og med akkorderne på, så kan I se, når der står D, så er det den her version, vi spiller. Når der står A, så er det den her. Når A7, det betyder det samme på bassen. Og når det er G, så er det den her nede. Det skal bare øves, så skal det nok komme til at sidde. Og det er rigtigt, ja. Jeg dæmper en lille smule, men det er ikke ret meget, jeg dæmper hernede med hånden. Fordi det er svært at gøre, det skal I slet ikke tænke på, som man skal på guitar og på ukulele. Så vi spiller bare de toner, spiller bare som det er. Okay. Så er vi kommet til klaveret, og klaveret kan spille på flere forskellige måder. Den nemmeste måde, det er, at den gør det samme som ukulelen og guitaren, og spiller på mellemslagene, altså på overslagene. Så man spiller 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og de 3 akkorder, den skal spille, er jo ligesom guitaren i ukulelen. D'et, som består af D-dur, som består af D og tonen fis og tonen A. Og så skal den spille en A7-akkord, som faktisk består af 4 toner. Alle de her 4, men vi kan nøjes med de 3 nederste. Normalt består den både af tonen A, tonen cis og tonen E og tonen G, som er 7'eren. Det er derfor, den hedder A7, den der G-tone. Men vi kan nøjes, behøver ikke at spille A'et, for det er der så mange andre instrumenter, der gør. Så vi kan nøjes med de her 3, cis'et og E'et og G'et. Og de ligger også på 1 og 2 og 3 og 4 og. Så fra D'et og ned til A7, der er rimelig. De ligger lige ved siden af hinanden. Og så er der den nye akkord, det er en G-akkord og G-dur. Og der er den nemmeste måde at tage den, det er lige de her 3, der ligger lige her ved siden af. Man kan tage dem på flere forskellige måder, men de her 3, der består den af tonen G, tonen B og tonen D. Og den ligger også lige ved siden af D-akkorden. Det er faktisk kun de her 2 fingre heroppe, der flytter herop. Den tone bliver ved med at være den samme. Så D'et er i begge akkorderne, både i D-dur og i G-dur. Det var D'et. Her kommer vi over til G'et, de her 3. Så I like to be in that number. Der skifter vi. When the saints will marching in.
Okay, så det er altså den nemme måde at spille den på. Jeg prøver lige at gøre det med de her 3 akkorder, og så på overslagene. 1 og 2 og 3. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Okay, så det er altså en måde at spille den på. En anden måde var at spille den, hvor man splitter akkorden op. Hvor man spiller sådan her. Spiller altså de 3 toner, der er i akkorden, men op og ned. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Og så skifter man selvfølgelig til A-syet. Når akkorden skifter, så skal man selvfølgelig følge med, men med den samme bevægelse, med den samme figur, ikke? I want to be in that number. Kom jeg op på G'et der. When the saints go ned til A-syv. Marching in. Og den her figur, den starter altså ikke på overslag. Den starter lige på 1. 1 og 2 og 3 og 4. Saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Så det kan godt være, at den er lidt svær, men man kan jo øve sig, hvis man synes, det andet bliver for kedeligt. En anden måde at udfordre sig selv på, det er, at man spiller venstrehånden med. Og venstrehånden, den kan spille fuldstændig som bassen den gør. Og bassen, den veksler mellem 2 toner. Den siger mellem tonen D og tonen A, når vi spiller D-akkorden. Så det vil sige, oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go. Den spiller altså de 2 toner i bassen. Men det skal være sammen med de ting, man gør i højre hånden. Så det vil altså sige, at man spiller 1 og 2 og 3 og 4. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go. Så den spiller altså 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2. Så højre hånden hopper altså ind imellem. Bassen spiller på 1, 2, 3, 4, 1, 2. Og når den så skifter til, det var D-dur, når den så skifter til A7, som jo var de her 3 hernede, eller heroppe, så skifter den her hånd herover og spiller A og E. Okay, A og E. Så altså, oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching. Skift in. I tilbage og be in that number. Og så når den kommer på G, så går den selvfølgelig ned til G'et hernede og spiller D i vekselbassen. Number. Og heroppe der skifter akkorden til G'et også. Number. Oh, and tilbage til D. Saints go. Og så A7. Marching in. Okay. Så det hele. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Og det kan godt være, at det går for hurtigt, og det går for stærkt. Så, men dem af jer, der er dygtige til at spille på klaver, I kan udfordre jer på denne her måde. Men det er lidt krævende. Så det er nok, hvis man bare gør det andet. Man kan også kombinere denne her med, og det er også svært, men det lyder sådan her. Oh, when the saints, oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number.
saints go marching in. Ja, det giver sig selv. Man kan selv kombinere de her ting. Man har også lov til at blande, hvis man synes, man kunne tænke sig at variere undervejs. Det gør jeg i hvert fald i nummer, når det bliver spillet alt sammen til sidst. Så varierer jeg mellem at spille bare denne her, og spille med, og spille og blande. Så det er lidt op til jer. Men bare for akkorderne rigtige, så er jeg glad. Så er turen kommet til at forklare, hvad man skal spille på percussion. Altså rytmeinstrumenterne. Og der er 3 rytmeinstrumenter med i den her sang. Man kan godt have flere, men jeg synes, de her de er mest oplagte. Der er tromme, der er tamburin, og der er æg. Eller shaker. Ikke? Og man kan godt vælge at splitte dem op, sådan, så der er en, der spiller shakeren, og en, der spiller trommen. Og skal jo så ikke shakeren ikke være med der. Og en, der spiller tamburinen. Men man kan også godt spille et eller flere instrumenterne samtidig. Så man kunne for eksempel godt spille... ikke? Eller man kunne spille på trommen. Okay, eller man kunne spille... Eller man kan spille det hele sammen, hvis man er en lille smule snedig. Sådan her. Og det synes jeg faktisk lød rigtig godt, når man gør det på samme tid. Og det er en god øvelse, så kan man altså klare sig med en, der spiller på alle rytmeinstrumenterne. Og hvis man skal spille sådan her, alle sammen samtidig, på den her måde, til sangen, så kommer det til at lyde sådan her. Oh, when the saints, oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. Oh, when the saints go marching in. Ja. Og som I så kan høre her, så er det altså trommen, den spiller på 1 og 3. Oh, when the saints go marching. Altså, den spiller faktisk på alle 4. Den spiller på 1, 2, 3 og 4, så det var noget vrøvl at sige på 1 og 3. Den spiller på både 1, 2 og 3 og 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Okay, så den spiller på alle sammen. Tamburinen, den spiller i mellemrummet. Den spiller på alle årslagene. Oh, when the saints go marching in. Så hvis man tæller den, så hedder den 1, 2, 3, 4, eller 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Okay. Og ægget spiller på det hele. Den spiller både på 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Så er det, hvis man sætter det sammen, så bliver det altså sådan her. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I like to be. Og så videre, ikke? Jeg fumler lidt i det, fordi jeg både skal forklare og tænke og spille og huske teksten og alt muligt samtidig. Men til sidst, så kan I se, hvordan jeg spiller det, her i optagelsen til allersidst. For der spiller jeg alle instrumenterne. Okay. Så, hvis man nu kun vil spille trommen og tamburinen til sangen, så vil den lyde sådan her. Oh, when the saints go marching in. Så vil det lyde sådan her. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want... Og så videre, ikke? Hvis man nu kun ville spille shakeren og trommen, så ville det lyde sådan her. Og så bytter jeg lige hånden, ikke? Oh, when the saints go marching
marching in. Oh, when the saints go marching in, I want to be in that number. Okay, så spiller jeg trommen altså på 1, 2, 3, 4, og shakeren på dem alle sammen. 1 og 2 og 3 og 4, og hvis det nu var tamburinen og shakeren, så skal den her ligge på årslagen, og den her skal ligge på dem alle sammen. 1 og 2 og 3 og 4, 1 og 2 og 3. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Yes. Så kan man jo selv vælge, hvad for en kombination man vil lave med de her instrumenter. God fornøjelse. Så er der den der lidt specielle anden stemme, som jo svarer første stemmen i starten af sang, og som til sidst synger sammen med første stemme. Så i starten er den ret nem, for det kan man nemt lære. Oh, when the saints, svarer den. Oh, when the saints go marching in, go marching in. Oh, when the saints go marching in, go marching in. Won't you be in that number? When the saints go marching in. Så kan du høre, at den er en høj stemme, som svarer op for oven og bliver hængende deroppe. Så den har hele tiden kun de der svar. Oh, when the saints go marching in, go marching in, be in that number. When the saints go marching in. Det skal bare øves, så kan den synges rigtig godt sammen med første stemme. God fornøjelse. Oh, when the saints